Hvad har I sådan på, altså fokus på, I skal ind og gøre nu? Nu, vi havde fokus på at komme top 6, først og fremmest. Og det har vi da klart. Jeg er utrolig fornøyd med det. Hele laget er fornøyd med det. Men vi har et del steg at tage, når det kommer til at være overbevisende i fodboldmatcher om at vi hører hjemme top 3, som er et mål vi alle har lyst til at nå. Spille Europa og ja, bevise os, at vi fortjener at være en plads top 6. Jeg tror det er første målet akkurat nu, og selvfølgelig første kamp nu på søndag. Du fik scoret de første mål for Brøndby. Jeg ved godt, det var en kamp, hvor der var nogle lidt andre ting, der stjal over skriften. Men hvad betød det for dig at komme på tavlen for Brøndby? Nej, det er utroligt stort, men akkurat der og da så var det jo 1-0, og det var jo stort nok. Men jeg vidste at det kunne bli et tøff match, så det var ikke noget... Ikke noget glæde eller skikkelig happiness med en gang. Det var kun at tage det efter matchen og virkelig få lidt og nyte det lidt, få lidt joy og ja, og det var virkelig fint. Men ja, det ødelagde lidt hele viben, kan man sige. Det var et stort øjeblik, som blev lidt dæmpet ned, kan man sige, på grund af at vi ikke fik 3 point. Men vi kom top 6, så akkurat nu så er det ja utrolig fornøyd med det, og selvfølgelig for det første mål er fint, men jeg går for flere, det gør jeg. Var der noget? Hvad betyder den der jubelsing der? Nej, det var det. Ja, det er en fejring, jeg liker at gøre. Så jeg håber, vi får se mere af den. Forhåbentligvis. Ja. Altså, er det den, du plejer at bruge altid, eller hvad? Ja, nu de sidste 2 årene, når jeg har brugt, så har jeg om en af mine kompiser har lagt den. Så det er lidt sådan intim. Men det er bare positivt, det er det. Det er lidt glæde fra min side at have noget at vise til fansen. Og vise lidt glæde, når jeg scorer. Og det er det, jeg kommer til at bruge i 5 år. Du var med, hvad hedder det, U21-landsholdet nu? Ja. Du har også været med A-landsholdet før i Norge. Hvordan er det at være med U21-landsholdet? Ja, det er fint. Det er utrolig mye gode fodboldspillere. Og så har vi jo EM nu til sommer. Så det bliver jo EM-spil. Så et mesterskab er altid fint at spille. Så det glæder jeg mig til. Så klart, jeg har jo... Et mål må komme på A-landslaget etter hvert, men jeg tror vi skal fokusere på mesterskapet først, og så efter det får man ta det skikkelige fokuset på A-holdet, tror jeg. Har du været i dialog nu, sådan løbende med Ståle, som er A-landstræner? Nej, ja, ikke så mye dialog, men jeg tror om du skal være på A-landslaget nu, når U21 har mesterskap, så tror jeg at du skal være en startelver eller spille ganske fast, og akkurat nu så tror jeg det blir tungt å ta Martin Ødegaard, kan man si. Det er verdens beste fotballspillere, det er vanskelig å ta ut, men ja, jeg har fokus på mesterskapet, og ikke minst fokus på de neste kampene som kommer her. Så vi tar sesongen først, og så tar vi mesterskapet, og så ser vi litt hvordan det går. Ja, det er vel ham du skal, der sådan spiller cirka den position? Nei, jeg vet ikke, jeg håper ikke det. vi får se, absolut. Er det hyggeligt at være afsted på sådan en 21-tur med både Hekheim og Sebulonsen? Ja, Hekheim og Sebulonsen er fine boys at være sammen med. Og så blandt andet masse andre gutter, jeg har spilt med siden jeg var 15-16 år gammel på det U21-landsholdet. Så det er god stemning, og vi er en god gjeng. Så har vi også et godt fotballlag, så jeg håber vi kan bevise det, når vi kommer til mesterskap. Hvordan synes du ellers, at starten har været her i Brøndby? Hvad da? Begyndelsen, starten, oh, starten her, ja. Ja, siden du kom til i januar. Ja, det har vært veldig fint. Altså, det er en superklubb utav... Ja, jeg visste at det var litt, at det var kjærlighet og det var passion. Men ikke på et sånn her type nivå. Det overrasker meg litt, og det er veldig positivt. Hvordan har du kunnet merke kjærlighet og passion? Nei, det er også alle menneskene som skriver, er på match, eventuelt prater, intervju, podcast, absolut alt. Altså, det er jo... Det er lidt sådan, kan man sige, show rundt Brøndby, og det er stort. Det er lidt sådan ekstra boost at spille fodbold foran så mange hjemmefans, som virkelig bryr sig om Brøndby. Det er en ekstra boost at spille, det er ekstra joy at være en del af det. Og specielt vinde fodboldkamper og ja, give lidt joy. Og hvor mange procent har vi set af Håkan Effien indtil videre i de kampe, du har spillet? Altså, hvor meget har du kunne levere af dig selv, synes du, indtil videre? Ja, absolut ikke alt, men det er jo lidt med måten vi spiller på og komme sig ind i det også. Men jeg synes det har gået fint. Det har været bra, og gutta har gjort en god jobb med at komme top 6 fra 10. plass til eller 12. plass eller hva, til 6. plass og få slutspill beviser jo bare at vi har det inne. Vi har det som må til for at komme og vinne fotballkamper. Så etter noen matcher nu så tror jeg vi er 100% der vi should be.
det är inte så lätt att komma in med ny tränare och allt och så bara alla ska bara boom. Vi är 100% together om allt, men det börjar komma så nu. Kunde du märka det där press i de första 5 kampe att självklart blir det ju kikat på den långa banan, det är ett nytt håll där blir byggt upp, men jag hade liksom de här 5 kampe som var jag också blev nog att kika mycket kortsiktigt. Som är lite viktigt, väldigt viktigt kan man säga. Ja, alltså, men vi har spelat fotboll hela livet. Alla vet hur man spelar fotboll. Det är både också att få det bästa ut av varje person och sätta det samman till ett bra fotbollslag. Och så är det lite vanskligt när du har 20, 23, 24, 25 fotbollsspelare som kunde startat. Alltså, så blir det bytte eller blir det samma, det är lite press på träning för att förhålla sin plats. Inte sant? För det är så många goda fotbollsspelare som bara väntar på att få spela. Så det är lite press inifrån, press för att komma topp 6 och lite fram och tillbaka igen. Så det är klart det är tufft att spela, men vi älskar att spela fotboll och vi spelar för Brøndby och ja, vi har bara lust till att bevisa att vi hör hemma i topp 3 och i vart fall topp 6. Nu har du nämnt topp 3 någon gång. Är det där du vill säga så är du tillfreds med säsongen, hvis I ender i topp 3? Ja, alltså för min del, jag vill att komma från 10:e plats till topp 3 för mig hade varit att få Europa. Än då är verkligen lust till Europa spel för mig. Där är förnöjd. Absolut. Det är lite extra. Vi har en god tropp. Vi kan spela Europa, vi kan spela cup, vi kan spela serie. Så jag hoppas vi verkligen får till det och bringer lite extra Europa joy till Brøndby stadion. Absolut. Men så är det väl också en nyckelkamp den här på söndag mot Viborg som gör dem i bland andra jakter. Jag följer alla nyckelkamper, alltså nästa 10 matcherna. Alla 6 poängs matcher. Och det syns är lite spännande. Det har jag aldrig spelat för. Sån del upp säsongen. Så det tror jag kommer att bli press, men också ja, det är en joy att spela vid topp 6. Vi kan njuta det istället för att måste fighta på andra sidan. Så jag tror det var både viktigt mentalt och ja, joy för att spela fotboll att vi kom topp 6 nu så att vi kan fokusera på varje enkel match, för varje enkel match är en nyckelmatch. Jag tror att det kan ge ett lite mer frigjort Brøndby-hold det här med nu nåde liksom det där topp 6 och nu ska vi bara spela hvor jeg synes man kunne se lidt i farven. Jeg var lidt påvirket af, at der skete ret mange ting sådan rundt omkring. Jeg tror det er egentlig absolut, at jeg skal ikke lyge. Det at komme top 6 var make it or break it typ for sæsonen, vil jeg sige. Kommer du top 6, så er det ligesom. Så har vi et godt udgangspunkt til de næste matcherne. Og det gør også, at vi kan slappe lidt af. Det havde været helt anderledes at komme til træning med uden top 6 end med top 6. Det kan man være så ærlig at sige det. I hvert fald for min del personligt. Det her var et mål, vi virkelig hadde stått oss, og jeg fornøyd med det guttene har gjort og det vi har gjort nå for å komme oss hit. Så nå det bare å kjøre på. Takk for det. Takk for det.